Det har været et hårdt år. Vi har været meget igennem nu. Jeg giver snart op. Kan ikke have mere hjemmestrik på min krop. I år er jeg blevet meget klogere. Hvis det kan, jeg har brug for 400. Ej fedt skat, endnu en sweater. Thanks a lot, that's much, much better. Før var jeg ensom, men så kom garn. Nu er jeg ensom, men har det for varmt. Mit hoved har det varmt ligesom lava. Hvis det ikke jeg kunne bør balaklava. Den her fik jeg af min kæreste. Den her fik jeg af min veninde. Den her lå bare i min postkasse. Hvad? Hasse disse på min hals. Fulde handsker på min hals. We appreciate that, men vi har ikke brug for mere stræk. Strækket long johns på min bag. Lidt for lille cardigan. We appreciate that, men vi vil hellere have vores piger back. Det startede med Oslo Hu og Ruffle Sock. Nu har I glat strikket kontoen op. Hvad er alpaka garn? Og hvornår har vi egentlig sidst lavet noget sammen? Rapstrik, opskrift for petit, net, pastel, mohair, silk på jeres feed. Når vi ser film, følger I ikke med. Hvem er det, hvad ser vi, og hvad han ikke er død? Så træt af den her pandemi, eller i hvert fald den her hobby. Burde ikke vide, hvem mit brystmål er. Hvorfor ved jeg, hvad hønsestrik er? Den her fik jeg af min mor. Den her fik jeg af min mormor. Den her har jeg faktisk strikket selv. Hvad har du? Hasse disse på min hals. Fulde handsker på min hals. We appreciate that, men vi har ikke brug for mere stræk. Strikket long johns på min bag. Lidt for lille cardigan. We appreciate that, men vi vil hellere have vores piger back.